Som rigtig mange lystfiskere i årevis har gjort over hele verden, så har jeg også i mange år ført dagbog over alle mine fisketure. Oprindeligt sådan en efterhånden meget slidt dagbog her, og så senere hen i en app. Så nu har jeg så meget digital data, jeg har besluttet mig for at sætte mig ned. Det har jeg gjort her over nogle aftener i sidste uge. Og trukket en masse statistikker ud for alle de her, primært for kystturene, og faktisk for cirka de sidste 100 kystture, jeg har haft over de sidste par år. For at se, om man kunne se nogle sådan trends omkring forskellen på de ture, hvor jeg fanger fisk, versus hvor jeg ikke har fanget fisk. Og er noget igen der. Ja, der er den. Sådan. Yes. Jeg benytter den app, der hedder Fangjournalen, som ser sådan her ud. Og der kan jeg se data både for mine fisketure og for andres fisketure. Jeg kan se fangstdata, størrelser og alle mulige andre interessante ting. Det er min favoritte fangjournal, fordi at al den data, man indtaster, anonymt selvfølgelig, kommer andre lystfiskere til gode. Det betyder, at man kan se nogle ret fede statistikker, både for sit eget fiskeri og for andre. For eksempel kan man se sådan helt gennemsnitligt, at det tager omkring 4 timer at fange en havørred i Danmark på tværs af alle lystfiskere. Og så kan man sammenligne, hvor lang tid det tager at fange en speciel fiskeart sammen med, hvad det tager gennemsnitligt af lystfiskere. Jeg kan rigtig godt lide at eksperimentere lidt på mine fisketure, så jeg indtaster generelt ret meget data efter min fisketur i fangjournalen. Det gælder både hvor og hvornår på dagen jeg har fisket, hvad jeg fiskede efter mine fangster, vindforhold, vejrforhold, temperaturforhold, vandstand, bølger og hvilke avn og så videre jeg har benyttet. Og heldigvis ved fangjournalen, så kan man trække alle de her data ind automatisk. Hvad har jeg så lært af at kigge på alt det her data? Jamen lad mig lige starte med at sige, at jeg fisker mest på kysten om vinteren, det vil sige sent efterår, hele vinterperioden og så tidlig forår. Men de er mest generelle til vinterfiskeriet. Det første jeg kan se, det er, at blæst betyder virkelig meget, fordi over 80% af alle de havørreder, jeg har jeg fanget i en vindstyrke på 3+ sekundmeter. Så vinden betyder bare rigtig meget. Jeg kan samtidig se, at de fleste større havørreder, jeg har fanget, det vil sige dem på over 0,5 meter, har jeg fanget i en vindstyrke på 5+ sekundmeter. Og så er vi oppe i det, vi kan kalde hård vind. Så det betyder bare noget for fiskeriet. Samtidig så har jeg noteret, at de fleste nulture, jeg har haft, har været på dage, hvor vinden har været under 3 sekundmeter. Det vil sige vindstille eller 1-2 sekundmeter. Og så har jeg også noteret, at det helt klart er en fordel at fiske i uklart vand. Og det hænger selvfølgelig sammen med vindstyrken også. Uklart vand, der mener jeg vand, hvor det er svært at se mere end 1-1,5 meter frem foran sig. Og i virkeligheden, jo mere grumset vand, jo bedre, så længe det ikke er chokoladefarvet. Det er i hvert fald mine egne noteringer her. Og jeg tænker, det hænger jo nok sammen med, at i grumset vand og i bølgegang, så bliver byttedyrene hvirvlet op i vandet, og så kommer havørreden ind og jager. Så kan jeg se, at 90% af mine fangster har været i vand, der har en vanddybde på under 0,5 meter, altså under 50 cm. Ikke bare det, men over halvdelen af havørrederne har jeg fanget i vanddybde, der har været under 30 cm dybt, og det svarer nogenlunde til min knæhøjde. Så det kan virkelig betale sig at fiske langs kysten eller gå ud og kaste indad, og i det hele taget lade være med at gå ud i vandet, før man har kastet ud foran sig. Ligeledes for mig, så betyder vandstanden meget, fordi igen over halvdelen, faktisk over 90% af alle de havørreder, jeg har jeg fanget under højvande og under faldende vandstand. Så det vil sige, når vandet har været højst op, og så de der par timer, hvor det falder, det er der, jeg har fanget allerflest fisk. Og især omkring tidevandsskiftet fra højt til lavt. Den der halve til hele time, hvor den falder, det gør den jo en gang om dagen fra højt til lavt, og så en gang om dagen fra lavt til højt. Når jeg fisker med ophængerflue, så har jeg fanget havørreder på ophængerfluen hver anden gang. Så det vil sige, når jeg bruger ophængerflue, så er det gerne ophængerfluen, som havørreden bider på først. Til gengæld, og den synes jeg så er helt skør, så har jeg fanget rigtig mange havørreder på ophængerfluen, men ingen af dem har været over 40 cm. De har alle sammen været grønlændere, ikke kunstsmudende fisk endnu. Sjovt nok. Alle de store fisk, uden undtagelse, har jeg fanget for enden af blinket med eller uden ophængerflue.
Jeg ved ikke, hvorfor det lige er sådan. Måske jeg fisker forkert med fluer. Det er måske noget, jeg skal eksperimentere med. Så har jeg helt klart fanget flest fisk på mindre arm. Det her er en skæv statistik, skal jeg lige sige, fordi hvis jeg har set andre af mine videoer, så fisker jeg faktisk ofte med ret små arm, 3, 4, 5, 6 cm lange. Jeg bruger ikke særlig ofte de store arm. Så er der jo den her lystfiskerskrone med, at hvis vinden kommer fra, hvad er det, sydøst, så fanger man flere fisk. Et eller andet i den retning. Til Sydlandet, så er det rigtigt, fordi at igen over 80% af alle de fisk, jeg har fanget på kysten, har jeg noteret, at det har været fra en sydlig vindretning, vinden har blæst, og især fra sydøst. Jeg ved ikke, hvorfor det hænger sådan sammen. Måske har det noget at gøre med, hvor jeg har stået og fisket. Så det er mine erfaringer. Måske de også passer til dine. Jeg synes, det har været meget sjovt at sidde og notere det her. Jeg er super glad for, at jeg har brugt en functional app. Og jeg er super glad for, at jeg egentlig har været så ihærdig for at notere alting. Og så er jeg selvfølgelig glad for, at den viden, som jeg har indsamlet her, bliver delt med andre, så det hele indgår i, at vi kan prøve at få et bedre vandmiljø og bedre miljø for havørne derude. Jeg håber, at det her har været interessant for jer. Det har det for mig. Knæk og bræk.